Oliver! Oliver, ude på venstre fløj! Magnus på højre fløj! Mathias Larsen, kom lige næste gang! Da vi var ude at se julestævnet. Se dem spille ud til julestævnet ude i Lyngen. Tak. Ja, eller også de har lov at spille mod en anden julestævnet. Hvor sikker er jeg på, at Benjamin kommer? Det lød ikke sådan på ham i går. Hvad så? Jamen, Heinze, han spurgte ham, hvornår han kom til træning. Så siger, det gør jeg, så siger han til Heinze, det gør jeg så snart, at jeg kan, siger han så. Hvor er det nummer 29? Jesper. Så det lød bare sådan, du ved, som om, at... Ja, spil solo. Godt spille.
Vi skal ud til enten at bygge, eller så for at følge med. Og for gæsterne. Madsen. Der er en, der bløder. Hvem har tabt sit plaster? Jeg har fået på trøjen. Ja, vi kigger lige. Er det også, der er tabt plaster? Okay, så følger vi plaster. Hvis det er imens spillet, skal du gerne gå ind på den anden side. Er det nøgen, der siger? Er det bedste 4-2-1? Nej. Ja, det kan jeg godt. Ja, ja. Med Mathias, du er Patrick, fredag på. Men male betyder ikke, at du ikke må komme fremad, Patrick. Bare ikke indad, vel? Du må gerne komme op og modtage bolden. Men bare prøv at lade være med at lukke Jesper plads af. Jesper, du sidder og holder dig til det, vi har aftalt. Ikke? Hey, Jesper. Hold muligheden i forsvaret. Kom på plads igen. Brug nu din hurtighed, sådan for det der fint der. Ikke? Jeg lige snakker om det. Hold med. Og videre. Kom. Lige tilbage igen. Det smager ligesom noget børste der. Hvad er det for noget, du lukker mig til nu lidt? Thank you.
Var der en Kung Fu Panda mere eller hvad? Lige efter, eller hvad? Eller bedre eller andet? Vil ind drillepind. Hvad? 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 Hv